Dette er en kort vejledning til, hvordan man eventuelt kan bruge materialet her til at lære noget om byggejuraen. Med materialet forstås jo altså bogen primært, og så de supplerende videoer her. Det er sådan her, at i gamle dage, der havde man jo kun bøger, kan man sige, og der sagde man dengang, ja, men først så skal man lige hurtigt læse kapitlet igennem, skimme det, og så bagefter gå tilbage til en mere grundig læsning. Det er så lige blødt lidt op i det her system, fordi vi har nogle flere muligheder. Det jeg foreslår, man gør, det er, at man starter med i det relevante kapitel at læse eller gennemgå den liste, der er bagerst i hver kapitel over nøgleord, nøglebegreber, relevante i forhold til det pågældende kapitel. Der er altså i hver kapitel en liste over nye begreber i det pågældende kapitel, og de begreber bliver jo så brugt på tværs af hele bogen, så for ligesom at sikre sig, at man nemt kan slå op, så er der også bagerst i bogen, der er alle disse begreber samlet under et alfabetisk, så man kan søge frem til dem, hvis man støder på dem i teksten. I teksten er de skrevet med fed, så det skulle, og der kan man altså se, hvis ikke man forstår begrebet, så kan man så forstå, at det er noget, man kan slå op. Så jeg foreslår, at man starter med at gøre sig bekendt med de basale begreber af relevans for det pågældende emneområde, og derefter så bladrer man stille og roligt kapitlet igennem. Behøver ikke at skimme det grundigt som sådan, men når man lige bladrer igennem, læser overskrifterne, ser lidt på illustrationerne, og så får en idé om, hvad det drejer sig om, hvordan tingene er arrangeret i forhold til hinanden, hvad der er overordnede og underordnede emner, og hvor meget de fylder indbyrdes i bogen. Får ligesom en helt grundlæggende idé om, hvad det handler om her. Når man har gjort de to ting, så går man til filmen her, ser den eller eventuelt flere film, der måtte være relevante i forhold til, hvor stort et område man er ude i. Og nogle af filmene er jo delt op, ikke helt på samme måde som kapitlerne, så der skal man lige holde øje med, hvor langt man er kommet. Men altså, man her går ind og ser filmen, og det kan man jo også sagtens gøre flere gange. Man kan stoppe, man kan gå lidt tilbage og høre en del igen, og på den måde er de videoerne jo meget fleksible til denne her brug. Så det er altså det tredje trin, at man ser videoen eller videoerne, og så efter det, så går man i gang med at læse bogen grundigt, og det kan man jo også, hvis man har kræfter til det, gøre flere gange efter behov, hvor godt man synes, man har forstået det. Men der skulle jo så ske det med disse, om man så må sige, indledende faser, at man lærer, man får et slags stativ at hænge læsningen op på, og at man ligesom får brudt isen i forhold til læsningen. Så det kan man selvfølgelig gøre, hvis man har både bogen og videoen, og det har jo den gruppe brugere af det her, som er studerende på de byggetekniske uddannelser. Er man en anden interesseret, eventuelt en praktiker ude i felten, ja, så kan man jo efter omstændighederne bruge lidt den samme metode, men bogen er jo lavet som et opslagsværk, også til brug for praktikere, en håndbog kan man sige, og det betyder jo ofte, at man vil være mere interesseret i nogle specifikke emner, og der må man altså så søge i bogen, hvis man har det, og har man ikke bogen, ja, så må man jo så prøve at finde ud af det her i filmen. Men det skal siges om disse film og i forhold til bogen, at filmene er jo lavet sådan forholdsvis hurtigt, uden noget grundigt manuskript, og det betyder, at der sker jo nogle fejl, selvom jeg jo prøver selvfølgelig at redigere det ud af filmene efter bedste evne, så vil der komme nogle svipser med. Der er noget, jeg ikke får sagt, som jeg måske burde have sagt, og omvendt, og der kan også smutte nogle fejl med ind i det her. Så det skal man altså lige være opmærksom på. Der er altså ligesom en disclaimer i forhold til filmen her. Det er det levende ord, og det har jeg valgt at gøre på den måde, fordi at på den måde får man, mener jeg, en mere dynamisk og engagerende fremstilling af det. Så man skal være forsigtig, hvis man kun bruger de her film alene uden bogen, så risikerer man altså ikke at få det hele med, han har sagt. Så med det ønsker jeg god fornøjelse med